Hvem er det? Det er jeg. Hvem er jeg? Det er Sofie. Nå, hej Sofie. Velkommen til huset. Ja, velkommen til huset. Ja. Det var da hyggeligt, du lige kom på besøg, synes far. Ja, vi har nogle slikpinde. Slik? Mm. Ja. Nej, var ikke kage, det er lige det første. Nej. Sådan. Okay. Det er et hyggeligt hus her. Ja, det er et meget hyggeligt hus her. Så. Ja, jeg vil ud igen. Okay. Jamen, så tak for besøget. Ja. Okay. Kan du have det godt så? Jeg tager mig mange side. Okay. Det lyder godt. Jeg går der, hvor jeg siger tut tut, så er jeg alder. Okay. Jeg brænder på, okay. Så tror jeg alder. Godt, skat. Okay. Hej, Eik. Hej. God weekend. Ja, lige måde. Tak.